Velkommen til Kunstkalenderen. Hammershøi foretog sig en del udenlandsrejser, men der var særligt et sted, der fik hans store forkærlighed. Et regnfuldt og ofte tåget sted, som ikke så mange andre kunstnere ligesom tog som inspiration. Men det gjorde Hammershøi. Det var London, det var England. Hammershøi var i England 5 gange, og der var flere forskellige årsager til det. En af grundene var hans store fascination af den amerikansk-engelske maler Whistler, James Whistler, som han gerne ville møde. Og når man kigger på Whistlers maleri her, så har man jo også en fornemmelse af, at der er nogle af de samme ting i spil. For Whistler var det ikke kun et spørgsmål om at male sin mor. Han kalder faktisk også værket for et arrangement i gråt og sort nummer 1. Og udtaler på et tidspunkt: maleriet er før noget andet et arrangement af farver, overflader, linjer og stemninger. Første gang Ida og Vilhelm Hammershøi besøger England 97-98, hvor de skriver hjem til Frederikke, at alt er godt og god påske. En af de værker, som Hammershøi skaber på den natur, vi kigger først på skitsen, er jo dobbeltportrættet. Ligesom da han var i Paris lavede et dobbeltportræt af Ida og ham selv, så gør han det også her i England. Man kan jo se hans evne til at skildre Idas skønhed. Det endelige resultat ser sådan her ud. Hammershøi skriver hjem til sin bror Svend: jeg er ret tilfreds med det. Og man skal nok forestille sig, at Hammershøi han var jo ikke fra Jylland, men det var meget sjældent, han roste sig selv. En af de andre gange, hvor de er i London, der skriver Ida hjem til svigermor, at de bor på første sal, og de kan følge med i alt ud til gaden. Der er ret livlig strøm, vi bor på. Der kører mange vogne forbi, men man ser dem kun, man hører dem ikke. Her er nemlig træbelægning. At lejligheden ligger på første sal og i et trafikeret område, det ser man jo ikke lige frem af de billeder, han skaber, men man ser en stemning. For fra første salen får han malet værker, som forestiller British Museum samspillet mellem togen, træerne og bygningerne. Og her forløbet mellem de forskellige bygningselementer på British Museum sammen med det lille ensomme træ. I 1903 kommer der en engelsk koncertpianist til Odense. Han hedder Leonard Borwick. Han går ind i en boghandel, og han ser nogle postkort, hvor der er et motiv af Hammershøi. Han tænker, det der, det er for godt til at være sandt. Han tager så kontakt til Alfred Bremsen, som man kan kalde Hammershøis agent på det her tidspunkt. Og der bliver foranstaltet et møde. Borwick kommer til at købe flere værker af Hammershøi og udtaler over for Bremsen, at det her er der vist nok den mest betydelige af alle malere lige her og nu. Der opstår et venskab, og 2 gange besøger Ida og Vilhelm Hammershøi Borwick i England og også i hans landsted i Sussex. Her ser vi Ida og Vilhelm Hammershøi sidde i det flotte landsted. Og London var et sted, hvor man faktisk godt kan sige, at Hammershøi fik et mindre internationalt gennembrud. I forbindelse med en stor dansk kunstudstilling i London, så fremhæver Berlingske, at Tribune skriver, at Hammershøi nok er den største nulevende genremaler overhovedet. I 12 og 13 er Hammershøi også i England og skaber blandt andet det her værk. Et meget, meget fint samspil mellem bygninger, mellem den her atmosfære, der ligger i luften og træerne. Det her er så et forsøg på at skabe et Hammershøis værk af mig selv under coronakrisen inden for stuen. Taget billedet ud af vinduet. Men det er okay at forsøge, for vi ved, at Hammershøi havde humor. Under det sidste besøg i England i 1913, der skriver han hjem til sin mor Frederikke, at det har været lidt anstrengende dag, fordi hans gode ven Borwick havde inviteret en masse folk over for at kigge på Hammershøis værker. Og det han skriver, det er åbenbart ikke den fedeste oplevelse. Altså så mange mennesker, som man ikke lige kendte omkring sig. Så han skriver hjem: der var et stort ryk ind hele dagen, navnlig af beundrende damer. Jeg var så glad som en røstpitte i et blomsterbed. Så på spørgsmålet om, hvorfor i alverden tog Hammershøi til England, så må vi sige, det var dels et godt venskab
med Boric. Det var dels fascinationen af en kunstner, Whistler, og så var det jo den stemning, den tågede atmosfære, som London kan give. Der er altid noget, der er aldrig ingenting.